Hey gutter. Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er Louise og jeg er 15 år gammel og den her video den er sponsoreret og betalt af Goodiebox og jeg har været så heldig at modtage denne pakke, som vi lige kan kigge lidt på, og jeg har noget rabatkode til jer, alt muligt, så mega fedt. Jeg ved ikke, om I kender Goodiebox, men konceptet er egentlig ret enkelt. Det er bare, at hvis du tilmelder dig Goodiebox, så får du sådan en her pakke tilsendt til dig hver måned. Så du bliver sådan forkælet hver måned, og det synes jeg egentlig bare sådan, os kvinder har brug for nogle gange, ikke? Sådan en her boks, den koster 169 kroner om måneden, altså sådan hver gang du skal få en ny en. Og der er sådan 5-7 skønhedsprodukter i, som er nøje udvalgt af deres beauty-redaktion. Og det skal altså lige siges, at de her 5-7 produkter, de har rigtig sådan værdi til 550 kroner cirka der omkring. Og man får det altså til 169 inklusiv fragt. Så det er altså ret gode penge, og det er egentlig en rigtig god idé ligesom sådan at udvikle sit beauty-rum. Hvad er det, jeg vil sige? Jeg har altid tænkt på, hvorfor man siger, hvad jeg lige vil sige. Kan man ikke bare lade være med at sige det og sige det rigtigt? Og så bliver man altid lidt overrasket og sådan lidt glad, hver gang man får sådan en her. Jeg synes, det er et mega fedt koncept. Okay, jeg synes lige, vi kan åbne den. Det her er faktisk lidt en eksklusiv pakke, jeg har fået tilsendt, fordi at det er nemlig Danish Beauty Award, der står for den her. Eller den er sådan med i Goodiebox-prisen 2017, ved jeg. Jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ned i den. Først er der det her, hvor der lige står sådan lidt om den her Goodiebox-pris, hvor man kan vinde sådan 2 billetter til Danish Beauty Award 2017. Og det er vel enhver pigestrøm at komme til sådan noget. Så står der lidt om de produkter, der er i, men dem får vi jo set her lige om lidt. Det er vist noget med, at sådan, det er jer, der sådan, kan sådan, bestemme, hvem der skal vinde de her forskellige priser. Og det er vel også meget nice, sådan, at man kan være med til at bestemme eller kåre vinderne. Hvis I gerne vil have fingrene i den her boks, så kan I kun gøre det sådan, til og med den 17. april, fordi det er der, den er available. Det første, jeg lige hiver op her, det er en clean parfume. Den har jeg faktisk aldrig set før. Hvad hedder den? Love Grass. Elskegræs. Saks. Nå, skal vi lige prøve at dufte til den? Åh, den er sådan rigtig frisk forår, sommer. Så er der sådan noget her. Jeg ved ikke, om I kan se, men man skal tage vand ned i posen, og så kan man lave en ansigtsbehandling. Men lige hoppe på et badeværelse, fordi vi skal prøve den her. Det, som man gør, det er sådan der, at man åbner den, og så tager man lige sådan et få af dråber ned i. Og så tager man det vist på sit ansigt, og så skulle det sådan efterlade sådan glød og smoothness. Hey guys. Men skal der åbne den lige? Ja, det skal man. Okay, jeg tager lige, lidt. Ja. Jeg har lige prøvet den der Starskin en. Der fik man sådan den her lille ting med. Og den er faktisk mega god, fordi der er sådan overflade. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Nice nok. Ej, der er nogle store produkter. Ej, hvor lækkert. Det her, det er en cream head spray. 100% vegan. Så tag det her veganere. Ja, jeg tror, det er sådan noget. Jeg tror, det er sådan noget heat protection vegansk et eller andet. Den ser faktisk ret lækker ud, den her. Det næste ting, som jeg gerne vil prøve, det er den her cream head spray. Og det er fordi, jeg tænker, at jeg gerne vil have glattet hår i dag. Og så tænker jeg, at jeg lige kan prøve den. Nå, men jeg tager det i hvert fald bare ned i mine spidser. Så har jeg fået glattet hår. Det gjorde mit hår dejligt blødt, og så dufter det mega godt. Så er der noget Love Face Mist. Dry skin. Jeg har i hvert fald mega dry skin. Jeg tror, det er sådan en opfrisker face mist. Den næste ting, jeg lige gerne vil prøve, det er den her Camomishu. Og det er en face mist. Efter hvad jeg lige kan se, så er det i hvert fald til dry skin, så det er meget sådan til at moisturize ens hud. Åh, den dufter godt. Jeg tror, den her ville være rigtig god til sådan at spray på, inden man lagde ens makeup, og så fugtiggør den også. Queen. Ej, den ser da godt nok flot ud. Fuck, den ser egentlig nice ud. Face cream. Det næste ting er den her face cream, som jeg synes så mega nice ud. Og det er sådan en tube, man skal lige åbne den sådan der. Jeg har bare så sådan den her klat ud på hånden. Den dufter af citronkage. De her produkter, det skulle vist også være noget af det, som var sådan nomineret til det der Danish Beauty Award. Hvis I tilmelder jer til det her, så har jeg en rabatkode til jer, som I selvfølgelig kan få gavn af.
Og det er sådan, at hvis I bestiller inden for den 17. april, så får I også alle de her lækre produkter med, som jeg lige har vist jer. Det synes jeg egentlig klart kan anbefales. Men det jeg prøver at sige, det er, at I så kan bruge min rabatkode, som er 2 for 1 Louise. Og når I bruger den, så får I simpelthen 2 goodiebox med. Det skal lige siges, at det gælder kun første gang, I ligesom får den her goodiebox, så det er sådan kun lige sådan én gang, at I får 2 goodiebox med, hvis I forstår, hvad jeg mener. Første gang, du får en goodiebox med, hvis du bruger min rabatkode, så får du 2 goodiebokse med. Og så hvis du bliver ved med at være abonnement på det her, så får du bare én hver måned, ikke? Hvis I synes, jeg har set lidt mærkeligt og brunet i den her video, sådan her, hvor jeg har skulle prøve de her ting, så er det fordi, jeg lige har siddet på tanen, så det er ikke sådan her, det kommer til at se ud. Det er bare sådan, lige sådan i starten, det skal nok blive pænere. Hvis der var noget, I ikke sådan rigtig lige kunne forstå af alt det her, så står det i hvert fald også nede i beskrivelseboksen. Så ja, jeg håber, I i hvert fald lige kunne lide den her video, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Ha' det godt. Hej hej.